Ja, retlig regulering. Faktisk så var titlen retlig regulering af europæisk arbejdskraft i Danmark, med særligt fokus på social dumping. Jeg kan godt høre, det lyder en smule akademisk. Men ikke desto mindre, da jeg så mødte en landmand og også en produktionsleder, der begge to fortalte om, hvordan de blev nødt til at hyre europæisk arbejdskraft ind for at dække produktionen i deres drifter, bedrifter. Der blev det meget praktisk. Og det er måske også i virkeligheden det er. Selvfølgelig er det en akademisk afhandling, men det er også, det er også en praktisk virkelighed. Fordi at det er måske den største bevægelse, vi har i vores arbejdsmarked i dag. Det er den bevægelse, at kommer europæisk arbejdskraft til Danmark, og hvad er det så egentlig, der gælder, når det er, de kommer? Og europæisk arbejdskraft og social dumping er jo naturligvis politiske begreber. Men som jurist, så beskæftiger jeg mig med med egentlig bare den retlige regulering. Hvad er det, der gælder der, og hvordan er den danske retlige regulering i overensstemmelse med EU-retten? Det er mit perspektiv, og så ser jeg det også som rollen, at så kan vi facilitere de politiske beslutninger for at sige, hvordan er den regulering, vi har i overensstemmelse med EU-retten. Om det er liberalisering eller det er øget regulering, det har jeg ikke nogen holdning til, fordi at jeg er jurist, og jeg kører det spor, at jeg beskriver, hvordan retten er, og hvordan den kan være inden for EU-retten. Og det er vigtigt for mig at sige det med det politiske, fordi det lyder ret politisk, når man taler om social dumping, men det er altså en retlig indgangsvinkel. Den første udfordring, jeg fik, var begrebet social dumping. Et politisk begreb, men som skulle på en eller anden måde kortlægge, hvad er det for nogle regler, jeg skal finde ud af, gælder i relation til social dumping. Social dumping har en kerne, og så har den nogle forskellige variationer, som bruges forskelligt. Og det er vigtigt at gøre sig det klart. Social dumping handler i sin kerne om det pres, som et højtlønnet arbejdsmarked oplever, i og med at lavtlønnet arbejdskraft lige pludselig kommer til højtlønsmarkedet. Det er med til at presse arbejds- og ansættelsesvilkår, fordi der bare simpelthen kommer billigere arbejdskraft, og de har nogle andre forudsætninger for at kunne tilbyde deres arbejdskraft. Det er sådan kernen af det. Men da folk taler om social dumping, så er der mindst fire betydninger af det her. Man taler om forskellige niveauer for social dumping. Og uden at trætte jer med den udledning, så vil jeg bare sige, at jeg beskæftiger mig med det absolut nederste niveau i mit speciale, og det er lovgivningens mindste standard for, hvordan at europæisk arbejdskraft skal behandles, eller hvilke vilkår de skal have. Og det kan jeg allerede løfte sløret for at den danske regulering er meget lempelig og meget lidt intensiv. Vi er simpelthen tilbageholdende i den danske tradition, og der er sikkert nogle politiske årsager til, men mere de facto, den retlige regulering er utrolig lempelig. Og den anden udfordring, jeg havde, det var også sådan lidt, giver det her mening, har det en praktisk virkelighed? Jeg mener, en akademisk tilgang må give mening, i hvert fald det, jeg beskæftiger mig med, må give mening ind i det samfund, vi lever i. Og hvordan måler vi social dumping? Her er der to muligheder, og det er igen ikke noget med jura at gøre, men jeg blev nødt til at gøre det, inden jeg gik i gang. Enten så skal vi måle presset med social dumping, så kan vi måle det i effekten. Hvordan er det virkelig presset? Hvordan presses vores løn- og arbejdsvilkår i Danmark? Og det er utroligt komplekst, så jeg valgte en lidt mere simpel model. Jeg valgte den anden vej, og det var at sige, hvad er flowet af europæisk arbejdskraft fra lavtlønsområder ind i Danmark? Og her måtte jeg tilbage og finde noget i matematikken, inden jeg kunne komme i gang med juraen. Og det handlede simpelthen om, at ser vi på væksten siden, at Danmark og de andre EU-lande udvidede sig, altså EU udvidede sig mod øst, så var der en vækstkurve frem til 2009. Den var rimelig markant og gik opad. Det, der så skete i 2009, det var, at finanskrisen havde en indvirkning, så vækstkurven den klingede af, men det fortsatte stadigvæk. Når man måler på den vækstkurve, så er det faktisk en eksponentialfunktion med en bestemt ligning. Og projekterer vi den videre,
så kan vi se noget tendensen til. Jeg skal nok lade være med at gøre mig klog på samfundsvidenskab og befolkningstilvækst og alt sådan noget, men jeg kan bare sige, at der er en matematisk tendens her. Og i 2020, der vil vi altså have en fordoblet tilstedeværelse af østeuropæisk arbejdskraft i Danmark. Og i 2030 vil det være 6,5 gange så mange østeuropæere i Danmark som en del af arbejdsstyrken. Og det er lige ved 500,000 østeuropæere, der vil være i Danmark, hvis den her matematiske tendens fortsætter. Så er der en masse politiske faktorer, økonomiske faktorer. Hvis vi får et opsving igen, så kan det være med til at hive tilstedeværelsen af østeuropæisk arbejdskraft op, som den gjorde før finanskrisen. Det er med til at sige, at det bliver ikke mindre aktuelt at beskæftige sig med social dumping eller, man kan sige, europæisk arbejdskraft i Danmark. Ulempen ved den målemetode i det flow ind i Danmark, det er, at det er jo ikke i sig selv social dumping, at der kommer østeuropæere. Jeg selv boede i Østeuropa, så jeg har ikke selv et problem med, at der kommer østeuropæere ind. Men det er ikke social dumping i sig selv, men det er bare et stort flow imod Danmark. Og det vil fortsætte de kommende år, hvis den samme tendens fortsætter. Hvad så med den retlige regulering? Jo, men tilbage, hvad er så den helt overordnede regulering af europæisk arbejdskraft i Danmark? Er det noget, vi selv bestemmer, eller er det EU? Rammen består af tre artikler i traktaten om den europæiske funktionsmåde. Jeg skal nok lade være med at trætte jer med selve udlægningen af alle af artiklerne. Men bare for at sige, at det er traktatfæstet arbejdskraftens fri bevægelighed, artikel 45, den frie etableringsret, hvor virksomheder kan komme fra et andet EU-land og etablere sig i Danmark, artikel 49, og tjenestydelsernes fri bevægelighed, artikel 56, hvor en virksomhed, en anden europæisk virksomhed, kan levere midlertidigt en tjenestydelse på dansk jord, og så trække sig tilbage igen, og så kan de lave den samme bevægelse igen. Der er så hvide rammer for den bevægelse, som vi ser. Det der er, man kan måske sige, der er nogle specielle situationer, som vi bør kende til, når vi taler om europæisk arbejdskraft i Danmark. Det er for det første direkte ansættelse. Det er faktisk uproblematisk. Det, at man bliver ansat, en østeuropæisk arbejdskraft bliver ansat direkte i Danmark, det er ret uproblematisk. Det kræver stort set kun et registreringsbevis. Det er beskyttet af EU-retten. Ser vi på den indirekte ansættelse, altså ansættelse som vikar, der har vi en vikardirektiv, og den er så implementeret ved dansk lov i vikarloven. Og igen, med hensyn til tjenestydelsernes fri bevægelighed, så har vi også nogle direktiver, der er med til at facilitere det og sørge for, at tjenestydelserne frit kan flyde mellem grænserne. Det, der er særligt, og det jeg vil fremhæve her som en del af min juridiske undersøgelse. Alle reglerne kan I få lov at læse senere. Men der er to steder, hvor den danske regulering er på kant med EU-retten. Og jeg har ikke en politisk agenda, jeg har bare en juridisk analyse af, hvordan at det forholder sig. Man kan måske sige det sådan lidt... meget lidt akademisk, at vi vil gerne bestemme selv i Danmark, og vi vælger ikke rigtig den vej, EU har sagt, okay, de muligheder kan I ligesom, I kan prøve at begrænse det på den og den måde, og så vælger vi typisk lidt en anden måde at regulere det på i dansk ret. Vi vil gerne gøre det på vores måde. Og det kommer så til udtryk et sted. Vi har et register for udenlandske tjenestyder, og det er egentlig en måde, som EU-retten også foreskriver, at det kan vi gøre. At vi ligesom lader dem registrere, når en udenlandsk tjenestyder skal ind i Danmark, og han skal levere noget, så skal han lade sig registrere i RUT-registeret. Det gør han inde på virk.dk. Og så skal han registrere, hvem det er, og at han har ansatte med osv. Det er uproblematisk, når vi taler om virksomheder, der har arbejdere med sig. For det foreskriver EU-retten. Det vi så bare har gjort i dansk sammenhæng, det er at sige, det gælder også enkeltmandsvirksomheder. Hvor der er en enkeltmand, der har sin egen virksomhed og laver en entreprise, for eksempel i Danmark, og han leverer et stykke arbejde, så skal han også lade sig registrere. Her hopper kæden bare EU-retligt af, fordi at vores, der hvor vi støtter os op af udstationeringsdirektivet, der tager vi lige pludselig og siger, vi laver lige nogle ekstra regler, og det handler så om ikke udstationerede medarbejdere.
Så ryger vi over til de traktatfæstede regler. Og der kan vi ikke retfærdiggøre den restriktion, det er, at han skal lade sig registrere. Der kan vi ikke retfærdiggøre det, fordi han ikke har nogen ansatte. Og der er så kommet frem til, at et andet bud på, hvorfor vi kan lade det stadigvæk kan være tilladeligt at registrere, det er så af momshensyn. Men så gælder det kun i forhold til levering til private, og det gælder ikke i erhverv. Det er måske teknisk, men der er regler, som vi opstiller. Vi hele tiden bør sikre os som lovgivere, at når vi vil bekæmpe social dumping, eller vi vil liberalisere, eller vi vil have flere restriktioner, så må vi hele tiden sætte det op i forhold til EU-retten. Og EU-retten er faktisk der, hvor man kan sige 95% af reguleringen på det her felt, at det der 95% af reguleringen kommer fra, og det er det, der har betydning. Og så den sidste ting, det er brug af offentlige arbejdsklausuler i offentlige kontrakter. Her har vi en praksis for, at når private virksomheder skal byde ind på noget, en entreprise eller noget, så skal de sige ja til bestemte vilkår. Det er bare ikke helt uproblematisk, og det vil tage for lang tid at gennemgå det her, hvor faldgrupperne vil være. Men vi skal også se de her arbejdsklausuler i lyset af EU-retten og de krav, som EU-retten stiller. Den frygtelig lange juridiske analyse kan I se i min speciale, og det bliver også udgivet på boggruppen. Og der kan I gå ind på boggruppen.dk, det kommer her i løbet af en måneds tid, så bliver det udgivet der. Så altså tilbage står, at vi har en lempelig implementering. Vi har en tilbageholdenhed i forhold til de guidelines, EU har sagt. Sådan kan I også regulere det og sørge for at undgå nogle problemer med social dumping. Der vælger vi ligesom at sige, at vi vil gøre det på en anden måde. Vi kunne gribe nogle af de muligheder, der er i EU-retten om almengørelse af overenskomster eller en lovbestemt mindsteløn for at sikre, at arbejdskraft ikke bare kommer ind til urimeligt billig aflønning. Men er det Danmarks udfordring at gribe og få fat i de gode løsningsforslag for at imødekomme social dumping?